Halløj, så er det samme. Så er vi tilbage med noget mere Minecraft sammen med Værsinger. Hej. Vi er ikke helt inde på serveren endnu. Og det er fordi, at da jeg logget ind her tidligere i dag, så var Slice og den mandige el i gang med at lave ting og sager i vores base. Og så bad de mig om at komme igen lidt senere. Og Det var også et dårligt tidspunkt, de valgte at gøre det på, lige når det er, vi står op. ja, Det er det true. første, vi gør det, eller der på. Nå, skal vi prøve at hoppe ind? Ja. Da jeg logger ud, så skulle jeg bare gerne stå nede hos villagerne, i hvert fald. Ja, det gør jeg også. Jeg er lidt bange for, at det er deroppe, de har lavet ting. Der er i hvert fald en... Au! Hvad? Hvor var Golems? Nej. Oh, de Hvor er... Golem Patrol? De er... Der er små villagers nu, og hjerter og sådan noget. Gud ja. Er det noget, de har lavet? Jeg ved det ikke helt. De er helt vildt in love. Ja. Det var det ikke sidste gang, vi lukkede ud. Så må vi jo bygge en legeplads eller sådan noget, Christian. Og til alle de små. Ja. Nå. Og ja, der er en Hvad er det her? Portal. Okay. Hvor skal vi starte? Jeg ved det ikke, men hold da op, der er mange små. Det er ikke fordi, de har dræbt en masse, så de tænkte, at de må hellere få skaffet os nogle nye eller sådan noget. Det ligner det ikke. Det ligner stadig ikke, der er samme antal af de voksne endnu. Ja, der er tre små. Det er altså, det er sgu da. Har de sat en milliard døre eller sådan noget? Kaninvillagers, vi har fået. Lad os tjekke resten af basen, se om der er noget sygt. Der er ikke noget hernede. Ikke noget her. Der er ikke noget herom. Nej, yep, jeg hopper ovenpå. Tror du, de har sat døre ovenpå? Det ved jeg ikke. Jeg kan se noget, Christian. Nej, jeg er på vej op. Du er op, ikke? Ja, jeg er op. Øjeblik. Min Skype sagde lyd. Det var lidt uprofessionelt. Jeg kan også se noget. Der er i hvert fald en dør der. Skal vi tjekke det ud? Ja, lad os gå derud af. Der er kyllinger. Der er en masse kister ovenpå. Hvad i verden har de gang i her? Vi prøver at se det. Det er en båd af en art. Har de dokket? De har dokket en båd til os. Er du hoppet ind? Nej, jeg er ikke hoppet ind endnu. Skal jeg åbne døren? Yes. Kan du komme op? Åbne døren. Hey, vent ind. Nej, rigtig piratstil. Sådan her kommer vi ind. Det er Noahs ark. Nej. Og to katte og... Mad til dyrene. Hold da op. Kaninerne, de er jo travlt med at lave nogle flere. Jeg tror, de startede med to. Der er en masse leads. Og det er perfekt det her. Wow. Fordi jeg sad og snakkede med Christian i går, om at jeg sagde til ham, vi skal have mindst to af alle dyr nede i villagerbyen. Ja. Så det var pisse perfekt det her, Christian. Ej, hvor er fedt. Wow. Der... Der er en anden sag. Har de hugget? Er det en af vores? Jeg tror det ikke. Påhængsnore. Påhængsnore. Han er farmer. Der er skilte herude. Fedt. Okay, ham kan vi bruge. Okay. Gør du det? Læser du højt? Det kan jeg godt. Kære de søstige pirater. Nora fik brug for et lift. Der er dyr i skibet, så I kan lige hjælpe med Nora med at passe på dem. Loft, Alien og Slice. Nice. Hold da op. Det er jeg faktisk glad for. Det var en lovely prank. Ja, jeg tror, jeg er lidt bange for, at der er en masse af de der kyllinger, der er sluppet fri. Det tror jeg nok går. Vi har jo alligevel en masse æg. Er det påhængsnore, han er gået udenfor? Det er sgu da en sjov prank, det her, mand. Og jeg sagde jo, de havde dokket fast til os. Og brugbar. Hold da. Ja, meget brugbar. Ej, mand. Så det, jeg havde godt nok nogle planer om, at jeg skulle optage efter det her. Men det kan være, at jeg skal optage det i stedet. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Ja. Det var fedt. Tak for det, drenge. Ja, det... Vi skal nok finde på noget godt igen. Det er ikke vores hunde, det der. Eller vores katte.
Det er skidpyt. Det finder vi ud af. Vi kan bare skubbe den afsted. Og heste. Man kan ride på. Prøv lige at hoppe. Okay, oh, man skal ikke hoppe. Det tog den faktisk skade. Hvordan kommer man ud? Kan man komme ud? Ja, der er en dør. Og moose. Ja. Mushrooms, cows. Nice. Ja, jamen det tror jeg var... Var det umiddelbart lige, ja. Mm. Lige nu i hvert fald. Det var det er awesome. Ja, endnu en gang. Mange, mange tak for det. Ja, og så... Så ses vi. Og der kommer nok payback prank på et eller andet tidspunkt. Ja, må vi se, om vi kan finde på noget mindst lige så nyttigt. See ya. Hey. Ja. Så det var... det var Alien og Slices prank. Og det var jeg vildt fed. Men vi har fået bygget lidt om her i vores village. Vi har fået en masse flere villagers, der sådan hopper rundt over det hele. Og så har værsinger sat nogle golems frem. De spawner dem ikke selv endnu, hvilket er lidt underligt, men det er lidt fint nok. Så vi har sat nogle golems frem, fordi der bliver ved med at komme slimes ned. Og det har vi snakket om nogle gange nu. Hold op, de irriterende. Og så har han bygget sådan en lille andedam, eller en golemdam, eller noget af den stil. Han er i hvert fald glad for at tage bad dernede, ham der. Og så har vi opgraderet ham her sted, sådan, så det ser pænt ud. Nej. Og så herinde i, der har vi gjort sådan så, at alle kartoflerne kommer ind. Og så er der sådan en lang række med kister og hopper og sådan noget om bagved. Skal vi prøve lige at tage et kig på det? Det synes jeg. Så hopper vi ind her, og så får der ikke noget andet, der følger med. Sådan der. Okay, så hernede, om bagved, der har vi alt redstone. Det her, det er redstone, der går og siger, at han skal plante noget nyt. Bare sådan en timer, og så går den over og flipper den der piston. Og så kommer de herned i kartoflerne. Vi lige prøver at proppe nogle i. Når de så kommer herned i, så kommer de over i, ja, igennem de der hoppers og ind i den dispenser der. Når det kommer ind i dispenseren, så siger den, der er kommet en ny ting, så sender den signal ud. Og det går så tilbage og power den selv, så den sender signal igen. Og så samtidig med, så rører signalet ind i den der isblok, og så skyder den det ud. Skal vi lige prøve at begynde at skyde ting ud? Så vi har vi skyder dem ud i en vandstrøm på isen her. Og så har vi en item elevator her, som faktisk er rimelig nem at lave. Det kræver bare, at man har vand, der skyller dem den her vej. Og så skal man have to fence post, og så skal man have en blok. Det kan enten være som den der. Sea lanterns, eller det kan være glas eller noget. I hvert fald noget, hvor den ikke connecter. I kan se, der er kun en her, men den bagved, den er connected til de andre blocks. Den første, den må ikke connect til noget, men den sidste, den skal vist connected til ting og så. Og så skal der være 3x3 rundt om midten. Skal blocks hele vejen op til der, hvor man vil have det, og så ryger de bare op. Så skal vi prøve, så vi kan hoppe op. Nu er det lidt synd. Kommer der ikke rigtig flere. Lad os lige tage nogle. Sådan der. Kan vi gå op og se, når de kommer igennem. Vi skal være lidt hurtigere før. Skal vi skynde os? Nej, vi løber. Jeg havde en stige til at starte med, men så vil jeg gerne have det så lidt pænt ud. Så vi har en masse kister her. Så at man bare kan gå til den ham med. Vores kartoffelmand. Ja, men de skulle så meget gerne komme herop. Og det gør de også. Og så begynder de stille og roligt at køre den der vej. Og ned i vores hopper. Og så rører de bare ned igennem. Og ned til den nederste kiste. Oh,
Nu begynder jeg at samle dem op, det skal jeg ikke gøre. Men det er egentlig meget... meget smart, den der... item elevator, den er voldsomt smart. Rimelig sikker på, at den at det er en bug, og det der ikke skal se, men hold da op, hvor det at man slipper for så meget redstone. Bare ved at lave det der. Det er rigtig rart. Og skal vi prøve at hoppe ud igen, og så kigge på nogle flere ting, vi har siddet og leget med. Okay, hop. Sådan der. Så der er vores villagers bygger her. Så har Værsinger fået bygget et lille hus her. Det er egentlig et meget fint hus. Hey! Og det er de faktisk rigtig glade for at være i. Og vi har sat døre og sådan noget rundt omkring. Det er meningen, jeg har tænkt mig at udvide det, sådan så at dropsene fra vores muff farm, den kan jeg lige prøve at komme ind til. Har jeg nogle andre blocks? Jeg kan bare bruge cobble saw. Dropsene fra vores muff farm kommer derind. Skal vi lige prøve at gå ned og se, hvordan det går for den? Den er vist fyldt helt op. jeg har ikke været her om bagved og kigge i lang tid. Så alle dem, der er hernede, eller de fleste af dem i hvert fald, de må have federe forordning. Der er nogle af dem, der lander på den blok der, og så overlever. Det skal jeg også have fikset, sådan jeg laver en, sådan, så de ikke kan komme ud på den der. Og resten af dem, de har federe forordning. Du kan se, ham der holdt op, han havde meget liv tilbage. Sådan der. Vores hopper så også fyldt op og sådan noget. Så den giver rigtig godt med ting. I kan se, der er ting over det hele. Der er bare nogle problemer med den. I kan se, der er... De småner godt nok derop. Og sådan noget, og falder ned. Men I kan se, der er helt lyst deroppe. Så jeg har nogle problemer. Jeg overvejer lidt at bygge den om. Skal vi lige prøve at gå op og kigge på den? Og se, hvad det er, der er galt med den. Har jeg plads til at tage tingene? Jeg har plads til at tage tingene. Oh. Upsie. Okay, kan vi se det her? Ja. Okay. Så der kommer lys derovre fra. Og det burde der egentlig ikke gøre. Nej. Grunden til det, er, at den der piston, den forbliver skubbet ud af en eller anden grund. Og så skal man over enten at træde på en af dem ved siden af, eller så fjerne blokken, den er på. Det er som om, den stadig tror, der er noget på den, uden der er. Så det skal jeg have fikset på en eller anden måde. Men jeg overvejer lidt at bygge den helt om, og så bruge vand til at skubbe dem ud, i stedet for pistons. Så slipper man for det problem i hvert fald. Men altså, det er jo ikke fordi, den er dårlig. Den giver voldsomme drops på os i hvert fald. Altså, jeg har ikke brug for mere end det, vi har her. Og så det er meget fint. prøv lige at se. Helt herop til, er den fyldt helt fyldt op med diverse ting. Og så har vi en kiste her ved siden af, der også er fyldt op. Så det er ikke fordi, den ikke giver os ting. Så det gør den i hvert fald. Den driller bare lidt. Og det skal ikke være sådan, at man skal op og reset den en gang imellem. Det skal være sådan, så den bare virker, uden man skal tænke over det. Så det irriterer mig lidt. Men det kigger vi på lidt senere. Eller på et senere tidspunkt i hvert fald. Og lad os så lige tage dem der frem. Værsninger havde proppet glas for, fordi de... Jeg ved ikke, villagerne er begyndt at sådan... gå en hel masse random steder. Ja. Også her, vi har været nødt til at sætte, jeg har været nødt til at sætte stone slabs, fordi ellers så går de derom, og villagerne, de er så dumme, så de går herop, og er sådan, nej, hvor der er fint herop, ej, jeg prøver at se, jeg kan se en kat herop fra, og så hopper de ned over, der er skade. Og det er jo ikke så smart, så jeg har været nødt til at gøre sådan, så de ikke kan komme derop, i begge sider. Men i hvert fald, jeg synes, det er blevet rimelig pænt. Værsninger snakkede for nylig med mig om, at han godt kunne tænke sig at fjerne det blå uldtag her,
Og så skrave helt op til vandet og sætte noget farvet glas, så man kunne se havet herfra. Og det kunne egentlig være ret sejt, men jeg tænkte på, om hvad I synes om det egentlig, om det kunne være sejt. Fordi det kommer til at tage rimelig lang tid at lave. Så jeg tænkte, hvis I kunne skrive noget i kommentarerne, hvad I synes om det, så ville det være super. Og så vores farmer John, kartoffelfarmer John, han er blevet lidt, han farmer i hvert fald ikke så meget mere. Jeg tror, han er ikke godt af, at alle hans venner står og kigger på og sådan noget. Og så kaster han også tingene til dem, i stedet for at gå over og kaste dem til vores. Så jeg overvejer lidt at lave en linje her, der gør sådan så, at de ikke kommer så tæt på villagersne. Men lige nu har vi ikke brug for flere kartofler. Vi har et par dobbeltkister fyldt nogle andre steder. Men i hvert fald, det var det for den her episode. Super fed prank. Håber I kan lide vores villagerområde. Jeg er i hvert fald begyndt at kunne lide det rimelig meget. Det er så fedt at se en ton af villagers bare løbe rundt herude. Og døbe rundt. Det er i hvert fald sjovt. Det synes jeg. Men vi ses senere, så må I have det godt. Hej allesammen.